Okay, vi fortsætter fra hvor vi slap sidst. Ja, jeg er i gang med at spille Arms Race, og i denne episode spiller vi mod svære bots. Så ja, det bliver lidt sværere. Men, håber I kan lide det, så her ruller klippet. Ses. Det var herover. Kom her, Martin! Kom her, Martin! Nu skal du dø. Kom her! Kom her, Martin! Ej, han overlevede. Det var så Dustin, det der. Det ligner godt nok Martin meget, for det var fordi Dustin er tæt på Martin. Anyways. Hvor er der en? Wait, what though? Nej, det er min teammate. Det var ikke så god. En god idé. Sådan. Wait, what though? Sådan. Knivniveau. Nu venter vi på, at han kommer, og så knifer vi ham. Vi knifer dem. Ja, det lyder da som en god idé. Lad os knife dem. Ej, det var så tæt på. Dustin, how dare you kill me? How dare you? Det er lige meget. You're gonna get wrecked. You're gonna get wrecked. Right? Yes. Hvor er de henne? Ja, du må ikke se mig, Sådan! Yes! But Ethan, get knifed. Okay. Det var rimelig vildt. Ja, det var så Arms Race, for den sags skyld, og ja, jeg tror lige vi kan nå at prøve en sidste gang Arms Race tilfældig lige meget. Så prøver vi lige nogle svære bots. Nu er I klar til, at jeg bare skal dø non-stop. Det skal I bare lige være klar på. Det er den samme bane igen. Men I skal være klar på, at jeg dør non-stop, fordi jeg er ikke så forfærdelig god, som jeg sagde. Jeg kan godt klare mellembots. Faktisk forholdsvis godt, synes jeg selv. Men nu når vi går til svære bots, så tror jeg, vi kommer til at se en forskel i hvor god jeg er. Så det kan være, at min grænse den kommer nu. Men det finder vi vel ud af. Hvis den ikke tager 100.000 år, så er vi lige ved tilbage, når jeg kan spille den her bane. Okay, it's about to happen. Sådan, it's happening. Counterterrorist eller terrorist. Jeg ved ikke engang. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg trykker på. Anyways. Vi starter med en PP Bison. Okay, så ser vi ud af, finder vi ud af, om jeg stadigvæk hader den. Nu skal jeg så også lige tænke på, at jeg spiller mod nogle svære bots. Så skal jeg lige koncentrere mig lidt mere. Det er ret svært at snakke, imens jeg spiller. Kom her! Terry! Åh. Troy hedder han, så han hedder ikke Terry. Nej. Nope, mate. Kom her, Victor. Ej, så kom der en bagfra. Gabe. Det er Gaben. Gaben kommer. Han, der selv har lavet spillet, kommer nu. Gaben. Help os. Help os. Gaben. Åh, dammit. Jeg ribbede en der. Det er vel fint nok. Jeg har ikke holdt den, det er jeg sikker på, fordi jeg ikke er så god. Åh, nej. Ja, sådan. Så gik vi et niveau op. Fremskridt. Der kan jeg se, der er en, der er forholdsvis god. Du skal ikke stå der og campe. Det gider jeg ikke se på. Væk med dig. Der er der maskinpistolen. Du skal bare lige være sikker. Okay. Der var en. What? Jeg ved ikke, hvad der lige sker. Jeg tror hele tiden, der er nogen. Det er der også, det er bare mine medspillere. Ind i huset! Vi syrer i lag. Så går vi YOLO! Hey! Det så jeg godt, fister. Det så jeg godt, det der fister. Væk med dig. Det er Gabe. Gabe er den lille camper. Sådan. Så har vi en AUG. Så er det sniping time. Vi går lige herop. Gabe! Gaben, jeg hedder dig! Gaben! Eller Gabe. Jeg kalder ham på Gaben, fordi jeg kan. Og fordi jeg har lyst. De er meget mere snedige nu. Kom her, Gabe! Eller det er ikke så ikke Gabe. Nu tror jeg bare, at det hedder Gabe. Selvfølgelig gør de det. Nej. Selvfølgelig gør de ikke det. Kom her! Sådan, det er sniping. Jeg er ligeglad med. Gabe! Igen! Skal du være irriterende, Gabe? Det kan man... Det skal... Nu
skal dø, Gabe. Okay, der er en. Vi gemmer os lige lidt, så vi kan komme til på ham, og så... Adrian! Nu skal du dø. Som i... Ja, det er Adrian igen, tror jeg. Du er nu holdets leder, det er altid nice. Så kommer alle bare at prøve at kille en. Jeg ribbede en der, mand. Så kom Chat. Chat. How dare you, Chat? Jeg har en M4A4. Den er fin nok. Der! Ej! Troy med sin MP9. Okay, vi har en AK-47. Det er godt. Det er godt. What the glitched? Hey, mate. Victor, hvad laver du lige her? Jeg blev lige heavy damage der. Eller gjorde jeg? Nej, det gjorde jeg ikke. Så tror jeg ikke. Så tror jeg, jeg kom til at skyde en teammate. Typisk mig. Godt! Nej, det var ikke så godt. Han har en AK-47. Du må ikke vinde. I want to win. I'm in it to win it. I'm in it to win this. Rush, der må være nogen her. Kom, ej, shit. Han dominerer mig. Nu skal jeg komme og dominere dig, skal jeg lige love dig for. Nu er jeg lidt mad. Kom her, dø med dig. Nej, ja, vi fik en, det er lige meget. Gabe. You. Gabe igen. Det er altid Gabe. Altid Gabe. Hvorfor ikke? Hvorfor skulle det også være andre end Gabe? Nej, det er min teammate. Kom nu her. Der var han, der er han. Kom her! Chat, nu skal du dø! Sådan det er. XM1014. Kom her! Nå, åbenbart ikke. Det er Chat igen. How dare you, Chat? Altid i vejen for mig. Rolig Vladimir. Jeg har ikke tænkt mig at gøre der noget, vi er på hold. Yes. Max 7 Heaven God. Nå. Det var Troy. Det var heldigvis ikke Chat. Så var han sur. Altid Chat. Surprise. Min orb. Sådan der. Så det er orb time. What's happening? No. What's happening? Oh, damn it, jeg er ikke så god til sniper, eller hvad tænker jeg. Troy, how dare you? How dare you? Så kravler lige her. Her. Præcis. Adrian, hvad laver du? Rolig! Ej, hvorfor? Jeg fik ham! Ha! Sådan. Nej, det er min teammate. Nej. Ej, der var Gabe igen. Altid Gabe. Dø med dig. Hvem har brug for at sigte? Hey. Mister? Ej, der er en derinde. Det er Troy. Han dominerer mig stadig. Hey, Troy! Hey, Troy? Get away. Don't mess with me. Do not mess with me. Still don't mess with me. You don't mess with me. Sådan, hold lederen her. Nu skal der ældre med. Sådan, jeg kan godt klare svære bots. Kom nu. Rip. Ej, nu ripper min gun. Rip. Rip, hvad sker der? Jeg ripper ham. Hold nu op. Yes. 13. Hej Victor. What? Nej. Den her Glock, den ser ikke ud til at skade så meget. Shoot. Skade jo intet. Det er Mission Impossible det her. I hate you. Glock. It's all your fault, Glock. Gik det lige så godt, og så fik jeg en skodgun som dig. Det var latterligt, så dum den er. Skud, Chat! Nej!
Den er forhekset eller sådan noget. What? The actual hell. Den må da være forhekset eller sådan noget. Okay, nu skal der bare spammes. For ellers så dør de aldrig. Kom her! Nu bliver jeg meget sur. Den her klok er det rene skrald. Hvad venter du på? Tak, bare skyd mig. Skrald! Kom her, Victor! What? Jeg har skudt 1000 gange den her klok. Og den gider stadigvæk ikke at skade noget som helst. Er det bare mig, eller den mest skodgun ever seen on earth? Ever. Nu skal jeg komme. Nej! What? Chat, ikke chat igen. Nu kommer chat tilbage. Nej. Ikke damn chat. Kom her, Victor! What? Dø nu! Jeg vil ikke have den her klok mere, den er så elendig! Den markerer mig for at gøre noget som helst! Lav det nu lidt færre! Hvorfor skal jeg have den dårlige? Arh! Kom nu her! Vis dig sådan den ged du er, Victor! Yes! Endelig! Endelig har jeg ikke den lortegun her. Kom her, Victor! Yes! I skal alle dø! Nå, det skulle han så ikke. Selvfølgelig skal chat ikke dø, men nu kigger jeg lige i to ranks der. Fordi de bare sagde rip. Sådan her. Troy, skal du også ribes? Tak. Endelig sker der noget godt. Det der røde, det er så voldsomt frustrerende. Sådan, nu skal jeg bare have det her dual berettes, og så skal jeg have der feel med knife kills. Nej, han stod og snipede mig med sådan en sniper maskinpistol. Og det var noget. Okay. Det er okay. Kom her, Troy. Smag min pistol. Yes, sådan, så skal der knifes. Knife. Mission impossible. Knife ham! Nej! What? Han overlevede det! Den her knife, den er nok bare dårlig. Det skulle man i hvert fald tro. Kom her! Nej! Han havde en gæv. Selvfølgelig havde han det. Igen. Stort set den hurtigste skydende pistol i hele spillet. Det er også godt, når jeg står lige over for en, der skal knife ham. Nej. Yes. Gem dig i din hule! Yes! Yes! Endelig! Pjøha! Det var ret episk. Men jeg vandt, og jeg har stadigvæk ingen gode items i min inventory. Den er så dårlig. Så dårligt. Den er fin. Den er god. Yes, baby. Oh yeah. Sådan. Og så bare. Ja, fint. Ja, okay. Jeg gider ikke gå igennem alle våben. Men det var mig i spil mod bots i Arms Race. Jeg kom op til svære bots. Og jeg bliver nok nødt til at øve mig lidt, hvis jeg vil op til de næste. Men det er jo så også det, jeg tænkte mig at gøre. Så. Det var alt for den her CSGO video. Håber I godt kunne lide den. Ja. Det er alt. Så det er jo GoBeGaming.dk. Og vi ses på den anden side. Hej hej.